Sådan her. Så har jeg bare græskarret af. Og nu venter jeg lige 5 minutter, inden jeg begynder sådan at skrabe kødet af, som vi skal bruge til risottoen. Den er så varm, så jeg kan slet ikke holde på den endnu. Så lige hurtigt 5 minutter. 1, 2, 3, 4, 5. Lige hurtigt 5 minutter i verden. Så tager jeg så lige her et rent hvidt stykke. Sådan der, men jeg er lige forsigtig, for den er stadig lidt lun. Jeg fjerner lige min bageplade her, så kommer den væk. En ren skål. Og en ske. Og så skraber vi her. Øj, og det er bare blevet fuldstændig cremet og lækkert. Prøv at se, man kan næsten godt fornemme det her. Prøv at se her. Og det er jo faktisk sådan så, at græskarret er blevet bagt blødt. Så det, man skraber ud her, det er jo næsten en puré. Og det kommer altså til at hjælpe med at gøre risottoen super lækker cremet. Plus, det er blevet rigtig sødt og intenst i smagen. Og det er sådan her, hvor græskar virkelig bliver fantastisk. Det er, når man kan intensivere det på den her måde her. Skal man lige passe på nallerne? Der er stadig lidt lun. Ej, det dufter altså også bare så mega fedt der. Så. Prøv at se, man kan virkelig skrabe det af som sådan noget. Helt blødt kød. Sådan der. Ja. Ja. Så er vi jo der, tror jeg. Sådan der. Så har vi altså det her helt fantastiske kød her, som vi lige moser lidt med en gaffel. Og det er altså nemmest at mose. Grunden til at gøre det her, mens det slet ikke er halvlunt, er sådan rimelig varmt. Det er nemmest at mose, når det er lidt varmt. Så det bliver det altså hurtigere cremet, når jeg står og arbejder med det her. Men nu moser jeg lige løs, så jeg har den konsistens, jeg gerne vil have, til at ligesom kan vende i min risotto. Så. Nu. Efter et par minutter, man lige har arbejdet med det. Så begynder det altså at blive en rigtig fin mos. Så, og den er altså ved at være klar til at kunne give noget smag til en kongerisotto.